Godmorgen. Så er det blevet tirsdag den 6. april. Og vi er vågnet op her i Prince Charles Cottage. I byen Gretna Green. Og programmet i dag, det er, at vi skal give os nogle få hundrede meter op ad den vej her. Op for enden af vejen, der ligger smedjen, som vi skal besøge i dag. Derudover har vi på programmet, at vi skal prøve at finde Hadrian's Wall, som vi måtte springe over på opturen. Så må vi jo tage den her på nedturen i dag, hvor vi har lidt tid til det. Og derudover så har Anita fået et tip om en landsby nede i England, som vi absolut må besøge. Så det gør vi selvfølgelig. Så at de tre ting, det er dagens program. Nu må vi jo bare se, hvordan det går. Det er faktisk nogle rigtig flotte værelser, de har her på den her bed and breakfast. Det værelse, jeg viste før, var så ikke vores. Det her er vores. Det er det, man kalder for familieværelse. Og sådan ser det ud, efter vi har havet det i nats tid. Så har vi været inde og spise morgenmad, og det var en utrolig hyggelig og rar værtinde, som vi fik en rigtig god snak med her på Prince Charles Cottage. Hun fortalte, at de havde sådan en lille sideforretning, om man så må kalde det, med nogle bryllupsbiler, som de lejer ud med chauffører til brudepar. De har været oppe på at have 14 biler, men for øjeblikket har de kun et par stykker. Vi er nu kommet tilbage til smedjen i Gretna Green. The Old Blacksmith. Og nu er det måske tid til at fortælle historien. 1700-1800-tallet udnyttede unge mennesker en forskellighed, der var i lovgivningen imellem England og Skotland. I England kunne man blive gift, når man var 18 år, hvis man fik forældrenes tilladelse. Ellers måtte man vente, til man var 21 med at blive gift, hvis ikke man kunne få forældrenes tilladelse. I Skotland derimod var man betydeligt mere liberal omkring det at blive gift. Der kunne man ikke blive gift, når man var 16, uden forældrenes tilladelse. Og piger kunne blive gift, når de var 12, og drengene, når de var 14, hvis de havde forældrenes tilladelse. Derudover så krævede det ikke store kirkelige ceremonier at lade sig gifte her i Skotland. Det krævede faktisk bare, at der var to vidner, der ville skrive under på, at nu var man gift. Og næsten hvem som helst kunne gifte andre mennesker. Så den forskellighed, der var i lovgivningen, var der mange unge engelske forelskede, som benyttede sig af, og uden forældrenes viden drog afsted og tog over grænsen. Og det første hus, de mødte, da de havde passeret grænsen, det var smeden her i Gretna Green. Og han var meget villig til at stille sig op og bevidne og forestå en lille ceremoni. Og så var sådan to unge mennesker på 16 år, som ikke engang havde deres forældres tilladelse. Så var de gift, og sådan var det, og det kunne ikke laves om. Så det er lidt historien om Gretna Green og smedjen
Hey, Greg McLean. Og årsagen til, at det er et meget, meget stort turistområde den dag i dag. Rigtig mange mennesker bliver gift i Great McLean. En sjettedel af de ægteskaber, der indgås i Skotland, indgås i Great McLean. Men lad os gå indenfor og kigge på museet. Jeg synes, at de penge forsvinder fra lige ude. Og her er der så lige kommet et ungt engelsk par på 16-17 år op til smeden. Her ser vi jo så en lille collagesamling, for det er datteren, der beder sin far om at få lov til at gifte sig med den unge mand, der står her ved siden af, og som beder om datterens hånd, og faren afviser, synes at datteren er for ung, og at hun skal vente et par år med det der. Hvad gør man så? Ja, så tager man op til smeden i Gretna Green, som byder velkommen, og de skal bare lige holde på ambolten, og så bliver der læst en lille ceremoni, og der er et par vidner, og jamen, så er den sag i orden, så er de gift, også uden forældrenes samtykke. Og derefter, jamen, så er det jo bare med at komme væk i en fart, fordi vi kan se på den her collage, der kommer faren så kørende i sin drosje, efter at det hele er overstået, han kommer for sent. Han skyndte sig alt, hvad han overhovedet kunne for at komme op og forsøge at forpure det her ægteskab. Men det er indgået, tingene er sket, det kan ikke laves om. Derefter spærrer faren jo så datteren inde på sit værelse, og hun bliver bortført af den unge gang. Vi kan se ræbstigen, der hænger henne på væggen. Og vi kan se drosjen, der står klar udenfor til at føre dem væk til et nyt liv. Ja, ja, en lidt dramatisk historie. Her har vi så den originale smedje. Og her står armbolden, som man skulle lægge hænderne på. Og så blev der lige forestået en lille ceremoni. Den dag i dag tror man på, at hvis man rører den her armbold, så får man held i kærlighed. Man kan jo aldrig vide, vel? Så I request you not to speak to my wife in such a way, sir. Your wife? Oh! Father, it's true. We're in love and now we're married. Under Scottish law, we're man and wife, and there's nothing you can do about it. Hold your tongue, you young pup, or I'll have you thrashed. Father, you can't do that. Enough! Off my premises with yourself. I have a horse to shoe, so let that be an end to it. Ja, det var jo så et lille optrin, hvor faren lige nøjagtigt når at komme for sent, og smeden har nået at gennemføre ceremonien med de her to unge mennesker. Smedjen fungerer stadig som et sted, hvor man kan blive gift. Og her har vi så nogle gæstebøger, hvor man har skrevet sig ind, eller sendt små kort eller breve, og sat ind i gæstebogen. Og her har vi så en lille tegneserie, hvor de unge mennesker stikker af hjemmefra et sted i England. Og det foregår nordpå så hurtigt som muligt mod Gretna Green, hvor de bliver modtaget af smeden. Og historien igen om, at der kom
brudens far har så bare for sent til at forpure det her. De er blevet gift. Og her har vi så en af de originale vogne. The Stagecoach. Eller Diligencen, som vi kalder den på dansk. Fra Amplified til Gretna Green. Og som jeg nævnte, så kan man endnu den dag i dag blive gift her i smedjen i Gretna Green. Her er en af bryllupslokalerne. Og selvfølgelig armbolden. Og skulle der en dag være lidt småtrængsel, så har man endnu et bryllupslokale herinde ved siden af. Med endnu en armbold. Men der er selvfølgelig mange flere bryllupslokaler her i Gretna Green, som jeg nævnte i indledningen. Så foregår en sjette del af samtlige vielser i Skotland her i Gretna Green. Endnu nogle af de køretøjer, som folk kom med. Det her er en sød lille ponyvogn. En sofacykel af ubestemmelige overgang og oprindelse. Nu skal vi jo så heller ikke glemme, at det jo rent faktisk er en smedje. Og det her er nogle af de redskaber, som er blevet lavet her i smedjen. Det er nogle landbrugsredskaber. Og her har vi nogle tømmer- og snedkerredskaber. Og værktøjer. Jeg fik vist ikke lige nævnt, at redskaberne her til højre, det er til at skære brunkul. Brunkul var noget ud over lyng, noget af det eneste brændsel, man havde her igennem flere århundreder. Bag ved smedjen og det lille museum ligger der så en hel række af små souvenirbutikker og barer og andre ting, hvor man kan købe alverdens souvenirs, mere eller mindre smagløst, som der står i vores guidebook. Det var så historien om Gretna Green, som er den første by, man kommer til, når man kommer ind i Skotland. Eller den sidste by, man kommer til, når man drager ud fra Skotland. Og ligesom vi skulle til at forlade området til, så væltede det med japanske turister, der kom i 3 eller 4 turistbusser. Vi har nu forladt Skotland. Kørt ned i England. Der var faktisk ikke rigtig nogen markering af grænsen. Der sagde velkommen til England. Men vi er nu en 20-30 km nede i England. Og der skal vi jo så prøve at se, om vi kan finde det sted, der hedder Hadrian's Wall. Og hvad det er, det vil jeg forklare lidt mere om, når vi kommer tættere på. Det her, det er der så sandelig et skilt, man kan forstå. Hvor der står som hundens efterladenskab op. Så risikerer du at få en bøde på 1000 pund.
Og det er jo altså noget, der svarer til 8.500 kroner. For ikke at samle hundelort op. Så jeg tror faktisk, de mener, det er meget alvorligt. Og så skal vi også lige have et billede af den lille piphans her. Her har vi så visitorcenteret, hvor der også er noget restaurant. Formentlig skal have en kop kaffe, når vi er færdige herude. Men vi bevæger os ud af den sti herude af. Og der skulle vi meget gerne finde rester af Hadrian's Wall. Hadrian's mur. Det vi skal se er faktisk ikke kun en mur, det er faktisk et helt fort, der hedder Hadrian's, som ligger heroppe på toppen af bakken. Da Charlotte så den her lange sti op imod fortet, så var hun helt sikker på, at det fort det var bestemt pænest på afstand. Og hvis vi ville tage billeder, så kunne vi jo bare zoome ind. Men nej, vi er på vej op. Vi skal jo se, hvad det egentlig er for noget, det går ud på det her. Selve fæstningen, vi skal op og se, hedder Hallstatt. Det er et romersk fort, og er en lille del af hele det store fæstningsanlæg. Og den mur, der er stillet op her på grænsen mellem datidens Skotland og England. Men det er ikke kun derfor, vi kravlede herop. Prøv lige at kigge på den udsigt, vi har herude over hustagene. Det er jo flot. Det er England, vi har i den retning her. Her ser vi en model af selve garnisonen. Og små landbrugsbygninger, værksteder og så videre, der ligger uden for selve garnisonen. Og til venstre, der kan vi se Hadrian's Wall, der går i forkanten af fortet her. Fortsætter. Så er det vist ved at være tid til at komme med historien. Omkring år 0 og 400 år frem havde romerne mere eller mindre besat hele Europa. De havde besat den sydlige del af Storbritannien, det vil sige England og Wales. Og de forsøgte også at komme op i Skotland. Men det ville skotterne, eller kelterne, som de hedder, ikke finde sig i. Så de slog de romerske herrer tilbage, efterhånden de kom derop, og kelterne var eksperter i guerillataktik. Små nålestiksoperationer, som var virkelig, virkelig irriterende for de romerske legioner. Disse små guerillaangreb og nålestiksoperationer fra kelternes side bevirkede, at romerne trak sig tilbage fra Skotland, herned til nordgrænsen af England. Og kejser Hadrian, der var navnet Hadrian's Wall, kejser Hadrian, beordrede, at der blev bygget et fæstningsværk i form af en mur hele vejen på tværs på det her sted ved grænsen op mod kelterne. Så kunne man holde kelterne på den ene side, og man kunne holde civilisationen, den romerske civilisation, på den anden side. Her bag ved Hadrian's Wall og fæstningsanlæggene, der ligger faktisk 5-6 andre fæstningsanlæg langs med muren her, som strækker sig flere hundrede kilometer igen gennem landskabet. Her bagved, der fandt romerne og englænderne den sikkerhed, som de havde behov for. For de keltiske barbarer, som de kaldte dem.
englænderne tog i meget stor grad, ligesom resten af Europa, den romerske kultur til sig, og de havde en periode med stor velstand, handel osv. Indtil Romerriget omkring år 400-410 begyndte ligesom at falde sammen, og man havde behov for at trække de romerske garnisoner tilbage til Rom. Og derved blev den her mur ubevogtet, næsten ubevogtet, og det lykkedes for kelterne i år 410 at overmande resten af de soldater, der var tilbage her, overvinde Hadrians mur og trække ned i England. Det var kort fortalt historien om Hadrian's Wall. Romerne var jo gået til handel, og de var gode soldater, og de var også rene. De havde en rigtig god hygiejne. Det her, det er badstuen, hvor der kom damp ind under, eller ind imellem de her sten, så lå der en gulv indover, hvor dampen trak op. Så der var en god dampbad for en soldat. Men som nævnt, Hadrian's Wall, den strækker sig hele vejen på tværs, flere hundrede kilometer på tværs af Storbritannien, hele vejen ud fra Atlanterhavet og ind til Nordsøen. Og når vi kigger ud over muren her, ud mod kvadet, så ligger Skotland herovre på den anden side. Og det er altså kelterland heroppe. Man kan faktisk, hvis det er det man har lyst til, gå på Hadrian's Wall hele vejen ud fra Atlanterhavet og ind over landet mod Nordsøen. Og hvis det ikke man kan gå på selve muren, fordi den er for skrøbelig, så er der en fodsti ved siden af muren. Og man vil jo så samtidig besøge samtlige af de garnisoner, som der ligger langs med Hadrian's Wall. Desværre blæser det lidt meget heroppe på bagtoppen, eller på bjerget. Så der er nok en del bulren i højtaleren. Og det beklager jeg selvfølgelig, men det kan jeg desværre ikke gøre noget som helst ved. Skal vi så også lige fortælle, at det faktisk var romerne, der opfandt kloaksystemet. Her er afløbet under de her store sten. Der løber en grøft. Vandet samles og løber ned i dalen her. Det var så historien om Hadrian's Wall. Lige et sidste glimt ud over garnisonsbygningen og det engelske landskab. På vej ned fra Havstedt måtte jeg selvfølgelig bare have et billede af de her. Vi er nu kørt ca. 300 km sydpå af motorvej. Og så har vi kørt cirka en små 15 km ind igennem landet af nogle bitte små sogneveje med stenmure på begge sider, og hvor der gik for og græssede op på skråningerne osv. osv. Og vi er kommet ned til en lille by her, som hedder... Haworth. Vi er nu gået op på stationen, hvor jeg finder det her skilt. Og det er selvfølgelig efter. På grund af efter 3 timers bilkørsel, så har vi jo brug for lige at træde af på naturens vegne, som man siger.
Og det er jo en flot stationsbygning fra et sted i 1800-tallet. Manuelt betjent og med et rigtigt billetkontor. Så har vi lige været inde i en fish and chips butik for at købe os en kop kaffe. Og det trænger vi virkelig til, efter at have tilbagelagt så mange kilometer. Men ellers så vil vi bare travle rundt her i byen her. Som nævnt, så er det en by, som Anita har fået anbefalet. Vi skal prøve at kigge lidt nærmere på. Haverup er en by, hvor man virkelig skal stole på sin håndbremse, når man parkerer. Så er vi på vej ud af Haverup på en meget smal vej, som vi håber er 1.30, fordi ellers så får vi et problem, hvis vi møder nogen. Det er meget præsmandier. Det er stemning herude med de murene på begge sider. Jeg har lige en lille opdatering her på vores GPS, har ledt os ud på en meget smal vej. Og vi er virkelig ude i noget landskab, hvor vi overhovedet ikke aner, om bilen kan komme igennem. Som I nok kan se, så er det virkelig close her. Nå, men det er godt, vi har en god forsikring på bilen. Ja, og det er dækket. Lad os sige det sådan. Ja, vores GPS har godt nok ledt os ud på nogle små alternative veje, på trods af, at destinationen er blevet sat til Sheffield. Jeg tror, det var fordi, vi drejede til højre et sted, hvor vi skulle have været til venstre. Men vi skal også lige have et billede af udsigten. Og her ser I så resultatet af vores lille bjergevejskørsel. Nå, men vi fandt efter en masse gældenvorligheder ud på den store motorvej. Fire spor i hver retning. Klokken er nu ved at være 7, så det er blevet tid til et aftensmad. Så vi har holdt ind på sådan et serviceområde her, hvor der er flere forskellige, der udbyder aftensmad. Så har vi fundet et lille madsted. Jeg har fået noget fish and chips. Hvad er det, du har fået? Det er noget virkelig lækkert. Kartoffel med bønner. Og et halvt kilo smør. Og ikke noget kød overhovedet? Nej. Jeg har fået en lille kop kaffe. Og Charlotte har fået en enkelt lille kop kaffe. På størrelse med et badekar. Og en lille værs. Nå ja, så har hun også lige fået en lille kage. Miljøværs. Skal vi have en halv liter mælk? Så er vi tilbage i Sheffield. Antcliffe Crescent og er i gang med at få læse Anita og hendes ting af. Og så skal vi lige op og låne Anitas computer og se, om vi kan finde et overnatningssted her i nærheden. Vi vil prøve at se, om vi kan finde noget andet end Harley. Ikke fordi der er noget galt med Harley, men vi vil godt prøve noget andet. Så har vi været oppe hos Anita og finde et hotel i nærheden. Og vi har været herinde på hotellet, som hedder Westbourne House Hotel. Og vi har fået et ganske nydeligt dobbeltværelse heroppe til 65 pund i døgnet. Så vi er ved at pakke bilen ud nu og skal derop med vores bagage. Godmorgen. Så er det onsdag den 7. april.
Og vi er stadig i Sheffield, og vi bor stadigvæk på Westbourne House Hotel. Programmet i dag? Der er ikke noget program. Jeg tror, at Charlotte og Anissa, de tager en tur ned til byen. Og jeg tager nok bilen og kører mig en tur ud på landet og se, hvordan der ser ud her i nærheden. Men der er ikke noget, der rigtig ligger fast i dag. Der er fri leg, som man siger. Skal vi også lige have et billede af hotelværelset, som vi har lejet for et par dage. Og udsigten fra hotelværelset. Jeg tror faktisk, det er Charlotte, der går med en paraply dernede på gaden. Jeg har nu sat Anita og Charlotte af nede i Sheffield, nede midt i byen ved et kæmpe stort indkøbscenter. Og jeg har så taget bilen og er kørt ud af Sheffield. Det tager cirka en times tid at køre igennem Sheffield. Og jeg er kørt ud i et stort naturdistrikt, som hedder Peak District Reserve. Og det ligger cirka midt imellem Manchester og Sheffield. Og når jeg siger stort, så mener jeg stort, fordi selve naturreservatet er cirka på størrelse med Lolland. Nu er det ikke sådan, som man med naturreservat mener, at det bare er et kæmpestort døde område. For det er det ikke. Hernede der ligger for eksempel en landsby, der hedder Edale. Der ligger flere landsbyer herinde, og der går en del veje ind igennem området. Området her er meget yndet for vandrere og folk på cykel. Vi må lige have lidt naturbilleder her. Også selvom det sikkert bulrer lidt i højtalerne nu, på grund af blæsten. Men vi er på vej op i skyerne. Jeg er nu kommet frem til et sted, der hedder Blue John Cavern. Og det skulle være en stor klippehule, hvor i der er fundet nogle meget sjældne halvædelstene. Og her har vi så indgangen til selve hulen. Vi får ikke selv noget til at gå ind på, og skal vente til der kommer en rundvisning. Det tager lige et lille kvarters tid, så er vi klar. Og det er så det engelske flag. Ikke at forveksle med Union Jack, som jo er det britiske flag. You just keep going straight past me to there. There's another path coming up, and I don't know how many is in there. Så er vi kommet ned i mineområdet. Der er lidt mørkt hernede. All that rail will be down. Så jeg prøver at holde kameraet nogenlunde stille, og så får jeg de bedste billeder ud af det. Just keep going straight past me in the last turn. Vi har nu bevæget os ned af cirka 300 trappetrin og er kommet ned i minen og gør nu et hold mere. Jeg tror, det er meget dårligt dårligt. Her er en kæmpe klippehule. Jamen, den lidt ældre herre, jeg ved ikke om jeg overhovedet kan se. Det er vores guide. Med lidt held, så kan vi se nogle af de vanddråber, der falder ned heroppe fra. Jeg fotograferer nogle lodret af.
kæmpe klæbehule, som går ligesom i en spiral nedad. Og det er hvide, som måske kan se herovre. Det kalder man for minerens slot, men det har ikke det med det at gøre. Det er en slags sten, som bliver dannet af de mineraler, som der er i vandet. Og her er mere af det. Og det er altså også en halvfede sten. Hele minen er faktisk skabt fra 10.000 år siden, under den sidste istid, hvor der blev dannet en underjordisk flod hernede igennem bjerget. Nu er der så et andet hold, der er på vej op, mens vi er på vej ned stadigvæk. Jeg skal lige nævne, at minen her er stadigvæk aktiv, og ejeren finder stadigvæk Blue John hernede. De er faktisk fire, som driver minedrift hernede fra september til maj måned. Men jeg tror også, at turisterne giver en pæn indtægt. Så er vi helt nede i bunden. Og han også lige har fortalt, men hans engelsk er ikke den type engelsk, som jeg har lært i skolen. Eller lært på mine rejser. Så det var temmelig begrænset, hvad jeg fik ud af hans foredrag. Men det er okay. Og han sagde, at vi skulle altså holde sammen her. Fordi at hvis man kom væk fra gruppen, kunne man meget, meget nemt fare vildt hernede. Og komme ud af en forkert minegang. Men ellers skal vi hele vejen af samme vej tilbage igen. Og det giver selvfølgelig lidt problemer, når de har flere hold, der skal herned i løbet af en dag. Fordi vi skal jo altså op, før det næste hold kan komme ned. I trappen er ikke ret bred. Klippen her, den ser meget slimet ud, men det er altså ren sten, eller rettere det er drypsten, som der løber vand på stadigvæk. Så er vi ved at være tilbage i toppen igen. Så er vi kommet sikkert ud af bjerghulen igen fra Blue John Cavern. Og nu tror jeg, jeg skal have fundet et sted, hvor jeg kan købe et par sandwich. Så det er op til GPS'eren at få programmeret af den. Sikkert ude af minen skal vi da lige have et lille billede af noget af det her landskab og de meget karakteristiske stenkager, som bliver stillet op her i England. Jeg er nu kommet til en meget turistagtig by,
som hedder Castleton, og som ligger her i turistområdet. Og der er to forskellige turistattraktioner her i området. Den ene af dem er den slotsruin eller borgruin, som ligger heroppe på toppen af bjerget. Og den anden er en klippehule, som hedder Peak Cavern, som ligger for foden af den klippe, som borgen ligger på. Jeg ved ikke, om jeg får tid til at besøge begge dele, men jeg vil i hvert fald starte over i Peak Cavern. Jeg skal ikke klatre så meget. En ting, man virkelig har forsømt her i Carrollton, det er at bygge parkeringspladser. Folk finder alle mulige mærkelige steder at parkere. Men her ser vi skiltene til begge attraktioner, Peveril Castle og Peak Cavern. Men ellers så er Castleton bygget op traditionelt. Naturstens huse med huggede sider på stenene og små snævre gyder. Så er vi ved at nærme os Peak Cavern. Og prøv lige at se på e-mailadressen hernede. Den har også et andet tilnavn, som hedder Devil's Ass. Hvad det betyder, det kommer I nok til at slå op i ordbogen. Så nåede jeg op til grotten. Nå, desværre. Der er kun adgang til klippehulen i selskab med en guide. Man må ikke gå ind på egen hånd, fordi der kan ske ting og sager, siger de op ved billetlugen. Og det må jeg jo tro på. Den næste guidede tur er om cirka en halv time. Så jeg tror lige, jeg bruger en 20-25 minutter hernede i landsbyen. Og ser, hvad det er for noget. Det er mig lidt ufatteligt, hvordan man kan få den her bil ind imellem de to små huse hernede og den meget smalle gyde. Prøv i øvrigt at se det lille dukkehus her. Det er da sødt. Jeg er nu gået af en vandresti lidt uden for byen. Ud på landet, ud på marken. Og prøv at se foran. Og de her stengærer, der er sat op på de bitte små parceller. Det er da vist helt specielt engelsk. Lidt mærkeligt. Vandet fra den her lille bæk kommer ud under klippen herover fra en underjordisk kilde. Så er jeg kommet tilbage her til klippehulen og købt min billet. Og venter lige 5 minutter på, at der kommer en guide og kan vise os rundt. Der har nok boet mennesker her i hulen siden stenalderen. Men den blev for alvor beboet i 1700-tallet, da der var en rebslærerfamilie, der flyttede ind her. De boede
i små hytter, som den her på 4-6 kvadratmeter. Man har lavet en rekonstruktion af det her. Men så har der været en små 8 hytter herinde, som har stået oplagt på klippevæggen herovre. De der lidt grønne felter, det er gavlen af hytten. Og alt det sort, vi kan se på loftet her, det er sod fra deres ildsteder. Men som sagt, det var en rebslagerfamilie, der flyttede ind her. Og den har så været beboet her af rebslager lige siden. Nej, det vil sige, at der bor ikke nogen hernede nu. Men det er sådan mere for turist. Garden har lige fortalt os om hulesystemet her. Det var faktisk en underjordisk flod. Han beklager selvfølgelig højden på, på hulen her, men ikke det lave loft, men på grund af det høje gulv, fordi hver gang de prøver at grave hulen her ud, så løfter gulvet sig bare igen. Og det er fordi, der kommer så bare noget nyt ind udefra, og der er flere hundrede kilometer tunneler og huler, som er forbundet i det her område. Så hvis man fjerner noget herfra, så kommer det bare ind. Den tunnel, vi lige kom igennem, kalder de for Lumbago-tunnel. Den er cirka 100 meter lang. 120 måske. Så kommer man ind i et kæmpe stor klippehule her. Og jeg er ærgerlig over, at man nok ikke kan se noget som helst på filmen. Men det er kæmpestor, som en katedral. Og der er indspillet et utal af film herinde og serier. Hver gang man skal bruge en klippehule i en film, så kommer man hertil og laver optagelserne. Jeg ved ikke, om man kan se den sliske, som der fører ned igennem her. Det er en efterladenskab, som BBC har lagt her, som de ikke har taget med sig igen, da de lavede en udsendelse her. Og hvis man, hvis der er helt stille, så kan vi høre den underjordiske flugt længere nede. Så er vi ved at være ude igen. Det er så vores guide, der går bagerst her. Så får jeg alt med ude. Det var så historien om Peak Cavern. En landsby, hvor solen aldrig skinner, hvor det aldrig regner, og hvor det aldrig blæser. Hvor i alverden findes der sådan en landsby? Ja, det gjorde der i 1700- og 1800-tallet, da turister allerede begyndte at komme til den her by. Og for at se den her mærkelige landsby. Og det var så selvfølgelig landsbyen i klippehulen. Nå, men jeg ville egentlig have gået op til Peveril Castle. Men heldigvis, eller desværre, eller hvad side man nu skal se det fra, så er klokken nu over 5. Og indgangen lukker klokken 5. Så at, det bliver ikke i dag. Nå, men så er jeg kørt hjem ud fra Peak District Nationalparken og tilbage til Sheffield. Og meget pudsigt, så ringer Charlotte lige i det øjeblik, jeg kører ind på parkeringspladsen. Om vi skal spise middag sammen, fordi så kan jeg lige komme ud til Anita. Og så kan vi bagefter finde et sted, hvor vi skal køre ud og spise. Så at, det var
totalt timet og tilrettelagt. Og tilrettelagt var det ikke. Det var en ren tilfældighed. Men timet, det var det i hvert fald. Vi har nu været oppe hos Anita og fundet ud af, hvor vi vil hen og spise. Og det er næsten umuligt at finde med gadeparkeringsplads her i Sheffield, så vi er kørt ind i et parkeringshus, så vi kan holde lovligt. Så ikke der sidder en lille hilsen til os fra politiet, når vi kommer ud igen. Vi er gået ind til et centerområde, eller en gågade, hvad man skal kalde det, som hedder The Moor. Fordi der skulle være et par restauranter her, som skulle være ret gode. Nå, det blev ikke på The Moor. Vi skulle spise alligevel. Men på en kineser restaurant, der hedder China Red Restaurant. Desværre var retterne så krydret, så Charlotte hun kunne overhovedet ikke spise noget af det. Ærgerligt, ærgerligt. Hun har lidt med sin mave. Krydret mad, det hævner sig. Så at vi må finde på noget andet til hende. Men ellers smagte det rigtig, rigtig godt.